Hallo og velkommen til. I dag der spiller vi Creative, og det gør vi simpelthen, fordi det har jeg lyst til. Hold kæft, det er en god grund. Vi spiller to maps, og det er den samme mapmaker. Og grunden til, at vi spiller to, det er fordi, der var sådan et, som fangede mig meget, der hedder iPhone Defun, som var virkelig fedt lavet, for det var sådan en kæmpe, der blev sådan en kæmpe iPhone. Men det var bare ikke så langt. Så det jeg gjorde, det var, at jeg spillede et andet map, som han også har lavet. Den hedder McDonald's Defun. Det var også sjovt, indtil der var et, der var noget, der frustrerede mig lidt. Men det får jeg se. Så ja, jeg tænkte bare sådan, at det ikke var sådan en 10 minutters video. Så tænkte jeg, så tog vi lige to maps. Så må I jo se enten det ene eller det andet, eller begge to. Alt efter, vi har lyst til. En ting, jeg lige skal nævne, som jeg også nævner i videoen. Fordi nu husker jeg at nævne det i introen. Jeg har lavet en second kanal, og på den second kanal, der kommer der GTA op. Blandt andet. Det er flere, der jeg har sat til at komme op lige nu. Fordi vi spiller noget GTA, og den første, det kom op her, ja. I dag, hvor jeg sidder med det her, så det er den 19. klokken 2, der er det kommet op. Så kommer det igen den 21., den 23. og den 25. også klokken 2. Det var sådan nogle race, vi havde, som jeg så optaget og så lagde op der. Og det er sådan en kanal, hvor der kommer alle mulige andet op også. Det gør, der kommer noget Rocket League på et tidspunkt, for det spiller jeg meget. Det gør, der kommer noget Ultimate Chicken Horse, Minecraft, Uno, you name it, sådan nogle ting. Så hvis I vil se det, så er der link til det nede i beskrivelsen. Yes. Men lad os komme til videoen. Både lige, jeg havde glemt det. Nej. Både køn ind i itemshoppen, like gerne videoen, og subscribe også gerne. Yes. Jeg er på 11.000 subs. Jeg kunne godt tænke mig at nå de 12 inden for ikke alt for lang tid. Så hvis I ikke allerede er abonneret, så gør lige det. Et Defun map igen. Den her gang der er det simpelthen en kæmpe iPhone, som der er nogen, der har lavet. Og den fangede mig lidt, for jeg synes, det er mega, altså, det er godt, utroligt og godt lavet. Så der er en iPhone med en iPhone her, og en masse apps. Og så ved jeg ikke, om man kan se, hvad alle sammen er. Det er opkald, internet, besked, musik. Den der, den ved jeg ikke lige, hvad det er. Hvad er det? I don't know. Det er vejret, uret, noter, Snapchat, YouTube, studio og YouTube, og kalender og... Hvad det hedder, det der? TikTok, ikke det, det hedder? Sådan noget... Ligesom Vine, tror jeg. PayPal, Instagram, Twitter. Den er ikke, det er nok iTunes, App Store, og PayPal var det der, så det ved jeg ikke, hvad det der. I don't know, lommeregner, Facebook, Maps, Twitch. Det ved jeg ikke, hvad det er. Og det er kamera og noget video. Og den der kan jeg ikke lige se, hvad det er. Fordi det er ikke lige loaded ind. I don't know. Spotify er den sidste. Der er nogle stykker, jeg ikke lige kan se, hvad er. Nå. Yes. Brug koden køn i itemshoppen for flere maps. Yes. Det er det, der står. Nogen, der har lagt mærke til, at når jeg spiller creative, så har jeg naturligt minimappet af. Nu prøver jeg lige at blive på den her gang. Bare lige for at se, hvordan og hvorledes. Okay, så ved hvert level er det så... Oh shit, okay. Jeg ved ikke, om det er sådan... Om det er noget med, at det er hver... Det vil da er en app, eller sådan noget. Jeg er ikke helt sikker. Men farvemæssigt, så ligner det her YouTube. Jeg ved ikke, om det er det, der er meningen med det. Okay, så jeg skal herover. Ikke for meget fart på. Og jeg skal måske, kan jeg hoppe over den. Ellers skal jeg have endnu mere fart af. Badabadabadaj. Ja. Okay, man er ikke færdig, før man har subscribet til Kønne. Så jeg bliver aldrig færdig, medmindre I lige trykker subscribe til mig. Sådan bare, ja. Okay. Stod der, hvad det var for en app, den der? Okay. Det her, det er mange penge, han tjener her. Hold da op. Okay, så det er YouTube Studio, det her. Kan man lave det hop der? Det virker da langt. Ah, okay, det var det ikke. Okay. Nogle blocks her, de er mærkelige at hoppe på. Jeg synes, det er svært at vurdere afstand på dem af en eller anden grund, selvom de er meget... giver mig sig selv. Det er måske mig, der er lidt dårlig. Oh, fuck. Jeg vil gerne lave det der. Kan man egentlig trykke... Man kan ikke trykke M og se mappet. Ja, jeg har rebindet mange mærkelige ting. Blandt andet bruger jeg M til at se mappet. Det tror jeg ikke, der er mange, der gør. Men nu vi spiller på sådan en kæmpe telefon her. Sådan et... Hvad er det, jeg snakker om? Sådan en kæmpe telefon her. Hvilken telefon har I? Og har I overhovedet en telefon? Og hvornår fik I jeres første telefon? Det er faktisk meget nysgerrig om. Fordi jeg kan huske... Jeg fik min første, da jeg var... 10-11 år gammel, tror jeg. Der fik sådan en gammel Nokia, som man kunne skubbe op.
som jeg rigtig gerne vil have. Men min søster, hun er så 6-7 år yngre end mig, tror jeg. Jeg kan ikke huske, gammel hun er. Hun er 15. Eller så nej. Ja, hun er ikke 5. Jeg ved ikke, hvor gammel hun er. Hun er nogle år yngre end mig, okay? jeg er ret sikker på, at hun fik den noget før. Når hun var 10. Men jeg er ikke, igen ikke sikker. Jeg føler sgu ikke så meget med. Jeg tror, jeg var. Og det er som, at man får den tidligere og tidligere, jo længere tid, der går. Twitter-appen. Det er en app, jeg bruger rigtig meget. Jeg er rigtig meget på Twitter. Og der er faktisk Twitter-logo der. Okay, så skal man over på den her. Og så hvad? Oh shit. Ah, fancy, fancy. Der er også nogle af jer, der følger mig på Twitter. Jeg ved godt, Twitter det er ikke så udbredt i Danmark. Så jeg forlanger ikke, der er mange af jer, der følger mig. Men I kan jo gøre det, hvis I har en Twitter. Det er meget af det, jeg tweeter om. Det er nok engelsk, så det er virkelig, hvor interessant det er. Altså, hvad fanden laver jeg? Okay, knap. Nå, jeg glemte helt at sige, hvilken telefon jeg havde faktisk. Jeg har en iPhone XR blå. Som jeg købte for ikke så lang tid siden. Fordi at jeg manglede en ny telefon. Og så tænkte jeg, at jeg kunne købe en med godt kamera i. Så jeg kunne bruge den til at optage min roomture, som mange så gerne ville se af en eller anden grund. Det kan jeg ikke give mere for jeg synes det er så spændende, men det er nogen bare nogen, der synes. Okay, hvor lang er det her? Hallo. Jeg bliver sur, hvis jeg lige fader lige om lidt. Og jeg kan se på mappet selvfølgelig, der kan man se inden. Det er smart. Og nu kan jeg lige se baggrunden på telefonen, at Siri lige startede. Selvom jeg er ret sikker på, at jeg ikke sagde noget, der vindede om. H-E-J, Siri. Ja, aldrig noget. Nå, Snapchat. Snapchat. Og der er spøgelse. Wow. Man skal ind i spøgelse. Ja, into the ghost. Yeet. TikTok. Ja, det var det hed. Det er ligesom eller Wine, hvor man laver sådan små korte videoer. Jeg bruger det ikke selv. Men jeg ved ikke, hvor det er. Skal jeg så helt derovre? Husk at hoppe. Der var den der. Ja. Uish, det løb galt. Så er der musik. Åh, oh, fuck. Det er mærkelig at impuls fra. De er svært at vurdere afstand på. Nej. Okay, den skal man virkelig time perfekt. Tak, de her blocks her, de fucker med mig. Så langt er det heller ikke det hoppe, det er det. Det er bare mig, der er dårlig. Jo, det er bare mig, der er dårlig. Uish. Og... Ja. Så er der... Hvad? Hvad er med? Er der ingenting her? Spotify app, så er der musik. Du. Åh, shit, man skal... okay. jeg ved ikke, hvad jeg forventede. Jeg forventede ikke lige det der. Nej, jeg skal huske... jeg skulle huske op. Men når gulvet også er samme farve... Så synes jeg, det er svært at vurdere, hvor man er henne på blokken. Oh my god. Og også en anden ting, jeg skal sige mange ting efterhånden. Jeg kan godt være, at jeg siger det i introen, jeg er ikke helt sikker på det, om jeg husker at forlade det. Hvis det ikke gør, så vil jeg lige nævne, at jeg har lavet en second kanal. En del af jer er allerede at subscribe til den. Men når den her video kommer ud, så skulle den første video gerne være på... Hvad laver jeg? Så skulle den første video gerne være på den kanal. Og det bliver nogle GTA-videoer, som kommer ud. Det er så den 19. Den første kommer ud. Klokken 14. Og så går der sådan... Så hver anden dag, så kommer der en mere. Og så er der 4 videoer i alt. Og det er sådan... Jeg havde en GTA-race den anden dag, og så tænkte jeg, at det optog jeg lige at lave op der. Fordi nogen ville gerne se det, andre ville ikke. Så jeg tænkte, at jeg vil ikke lægge det her op. Og den her, så hvis man gerne vil se, så kan man gå ind på den anden kanal. Åh, helvede, jeg hopper for tidligt der. Så der er link nede i beskrivelsen, igen hvis jeg husker det. Ellers så står det ude i siden. Så står, er der en link til min anden kanal. Og det er godt for helt, at jeg tror, der er en trap der. Fordi det ved jeg godt, der ikke er. Okay, nu har jeg den. Er vi klar? Koncentration. De episode kan jeg se. Dem kan jeg se. Det er dejligt. Ej, jeg skal ikke bede op der. Jeg skal lige løbe lidt. Jeg er død der 3-4 gange nu, fordi jeg kommer til at B-hop, men det skal jeg ikke. Jeg skal lige tage et par skridt mere.
Åh, den fortsætter. Okay, den er ikke færdig nok. Okay, what? Ingen trap her, vel? Nej. Jo. Okay. Så er der sgu vejrudsigt. TV2 nyhederne. God aften. De melder solskin i dejlige Jylland. Og lortet vejr på Djævleøen. Jeg skal prøve på med, hvad jeg siger, når jeg er så dårlig. Hvorfor kan jeg ikke klare det hoppet? Jeg skal huske, at... Ved den der, så kan jeg se, hvor kanten er. Meget smartere. Wow, okay. Se. Jeg troede, jeg ramte den der, men det gør så ikke. Never mind then. Jeg struggler meget på det med, hvad sker der. Okay. Og... Yeet. Sådan. Bounce pad herover. Så det her. Are you for real? Oh my god. Og man skal hoppe derop og så få det lille bu. Okay, det har jeg aldrig faktisk rigtig prøvet før. Hjælp meget sådan. Hvad er det der spray? Jeg skal jinx mig selv. Sådan der. Så stille og rolig hop. Åh, oh shit. Ikke fedt sidste hop. Jo. Godt nok. App står app. Så er der... Hvad er det, jeg laver? Helt ærligt. What am I actually doing? Jeg skal den her vej. Så er der YouTube. Så er der... Det må være Snapchat. Og det må være det der TikTok. Og det andet YouTube. Og nej, det er stadig... Okay, det var de samme tre. Okay, nevermind. Hvor er vi lige på apps her? Apropos apps. Så mine apps, ikke? De er ikke eksisterende overhovedet, faktisk. Jeg har ingen muskler. Jeg har meget, meget, meget lidt. Jeg er sådan en lille dreng. Lille sød dreng. Den klarer jeg så uden problemer, udover da jeg lige failede det første hop. Men det siger vi ikke til nogen. Fortnite-app. Uha. Spændende. Er vi så mod slutningen, siden det er Fortnite-appen, eller hvordan? Ja. Så. Hvorfor er det altid de der nemme hop, jeg bare fucker op? Så er der masser af F'er. Hvor Fortnite går ud fra. Jeg kunne godt lige skrevet Fortnite, det kunne da være lidt sjovere. Skal man hoppe her? Nej, skal man ikke. The phone app. We're gonna call. Og hvis man er i tvivl, så svaret Ghostbusters. Oh shit. Så klokken 2, så er den 2.15, 2.30, 45, 2. Okay, nu... Okay, ish, så klokken 3, ish. Er der traps her? Nej. Ja. PayPal. Okay. Jeg vil lige forestille kort, det her så. Ej, vent. Stille og rolig, stille og rolig. Så lige to gange, stille og rolig. Okay, faktisk, ja. Det er faktisk mega nemt lige at hoppe her. På grund af B-hop dem, det er ingen grund til. Undskyld, det går galt. Du. All done? Ja, okay, det var måske ikke lige det længste map i verden, men det var da bare godt. Altså, jeg kan godt lide det, når det er sådan nogle kreative tingelinger. Det vi gør, det er, fordi den var lidt kort. Og det var lidt dumt. Ikke dumt, det kan jeg ikke rigtig vide. Men det var et godt map, det var bare lidt kort. Så sådan, at det ikke bliver sådan en lille kort video, tænker jeg, så prøver vi et andet map af den samme mapmaker, som hedder McDonald's, Stefan. Og så ved jeg godt, hvad I tænker. Du har da ikke det rigtige outfit på. Og nej, det har jeg ikke. Og hvorfor har jeg ikke det? Det er fordi, jeg får dårlig til at kunne lukke ind og skifte. Så, det bliver det her. Det er simpelthen McDonald's, det er foran. Og jeg skal selvfølgelig trykke start game, hvad laver. Yes! Fucking er mange, der sidder op til det her. Nå. Så skal vi på McDonald's. Og, hvad skal vi her? Over på dem her. Okay, øj.
Okay, gør jeg det rigtigt, Åh. What? Okay, men okay, jeg skulle sige respawner med en gang. Sådan her, stille og roligt. Jonespaddet, og sådan der. Og så skal vi dreje skarpt til venstre, så jeg kan komme herop. Oh my god. Nej, jo. Hvorfor er det jeg ikke... Åh, da, nu er jeg højt op den gang. Og skarpt til venstre, og nu rammer jeg den. Ja da. Dækkende, og sådan der. Så er det tid til sådan nogle magtraps. Er det bare sådan en kæmpe en igen, ligesom på den anden map? Det ligner det. Okay. Så det vi gør, det er, at det klipper jeg lige fra det her, fordi det kommer til at tage en evighed. Og så husker vi på, at jeg døde 3 gange før. Tror jeg, skal lige hurtigt tjekke. 3 døde, okay. Er der en trap? Okay. Det var det samme som sidste map. Bare en kæmpe lang, sådan nem trap tunnel, men stadig irriterende. Okay, impuls. De her blocks igen, de er altså... Så jeg kan ikke se, hvor... Går vi sådan her? Ej, stadig den? Ja. Det er jo. Så kan man se, hvor jeg skal hoppe henne. Perfekt. Ja, det er meget bedre. Meget bedre. Okay. Men ej, jeg får ikke den der. Jo, det gør jeg. Okay. Og... Ej, den er for dårlig. Oh my god. Okay, vent. Wow, det er ikke engang et hop, det der. Hvad mig? Jeg er 2 gange infinite. En pulses nu. Åh, den der. Okay, det her jump, det får mig til at magrage. Ah, nu får vi se. Jeg har ikke raged overhovedet nu. Nej. Ingen raged overhovedet. Okay, nu er der en masse checkpoints, så vi får ikke nogen traps. Der er ikke nogen traps. Så er det speed på burger. Ja. Nej. Okay. Ah, det var det ingen, jeg så. Jeg prøver lige at klare den her first try. Nej. Job. Så får jeg job for dig. Det tæller ikke. Det er stadig first try, så klart nu. Sådan. First try. Ja. Okay. Så det er ud sådan her. Okay. Shit. Okay. Jeg har fået den der debated melodi på hjernen, og det er... grundet den skønne versinger, som har sådan en træls melodi på sit soundboard. Som bare sidder fast i mit hoved lige nu. Åh, der er nogen kontrol. Prøv at se, hvordan det bare på smooth det går nu. Nej. Det er ligesom om, hvad skal jeg prøve? Jeg kommer til at dække mig selv hver eneste gang. Og det skal jeg da være med. Og på bounce pad. Endnu et bounce pad. Flere af de her. Og en mere, og et bounce pad mere, og så burde den være der. Hui, jeg troede lige jeg klarede det. Okay. Jump over the wall to complete the level. Okay. Og der er flere... Ah, på den måde. Okay. Der er flere vægge. Er det faktisk lidt snyd, jeg har map på. Fordi jeg kan i princippet sådan sidde og kigge over, hvor nogenlunde af, hvor retning jeg skal. Det synes jeg måske, det er lidt snyd. Men nu prøver jeg lige at have map på i creative. Nej! Jeg stopper. Og da... Wow. Nej. Ikke af anden gang. Ej, det bliver pinligt. Kæft, jeg er god. Nej, det er løgn. Det er ikke bare... Det er ikke bare sådan en igen. Vent lidt. Hvor mange død har jeg? 10. Okay. Hvor langt er den længere end den anden? Nu må vi se. Enten bliver det kort, eller så bliver det en lille timelapse. Nu må vi se.
Udgangen er nær. Ikke fail, ikke fail, ikke fail, ikke fail, ikke fail. Tak. Okay, what til det? Altså, det var ikke bare en svær. Kan man se det her? Nej. Der er titlet First Try. Fordi det er virkelig nemt, men det er bare langt. Altså, virkelig, virkelig langt. Hey, what? Det tager jeg jo som en sejr, det der. Nu har han så italien på levelet før, så... Så tager jeg det der som sejr. This level is extremely mac hard. Okay, så det er side job. Hvad er problemet? Ui, det lige ved også. Hvad? Jeg holder mund, så plejer det at gå bedre. Så det, så det, så det, så det. Hvad er det, jeg laver? Hvad er det? Hvorfor kan oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Speedrun. Nej. Nej, du er 10 gange allerede på den. Ja. Det er så meget som, at du er på resten af mappet sammen. Oh my god, det var det sidste hop. I hvert fald i den der omgang. Fordi der kan se, der er checkpoints, skal man gøre det samme igen og igen og igen. Sådan der. Ja. Der er to mere. Wow. Jeg kan lige løbe på dem her. Det føles som om, man overhovedet ikke går midt på den, når man går midt på den. Det er virkelig mærkeligt. Virkelig mærkeligt. Fordi det er den synsvinkel, fordi nu ligner det, at den er helt lige, fordi at nu er den helt mindst. Men når jeg står lige midt, føler jeg står midt på den, så kan man se den sådan her, fordi at man ikke er i midten. Det er det, der er rigtig forvirrende i det her. Wait a minute. Wait a minute, kan jeg ikke snyde det første hop, bare ved at gøre sådan? Som jeg vil sige. Kan man ikke bare snyde det første hop, ved at gøre sådan her? Jo. Så er det hop mindre, jeg skal klare. Ikke, det gør nogen. Åh, tutu. Yes. Igen laver vi lige den der. Da. Okay, jeg skal ikke klare den her første try. Det kunne være mega fedt. Det kunne være mega nice. Nej. Hvad laver jeg? Hvad? 360 no-scope. Neo jumps. Ny trick. Super effektiv. 100% shoot. Nej, igen. Oh my god. For sikkert skyld går vi sådan der. Jeg kan se. Hey, der kan man godt hoppe. Hvorfor jeg rammer den der kant hele tiden? Hui, oi. Det var forfærdeligt. Okay, den klarer jeg da ikke. Der lightede jeg for. Oh my god. Jeg skal sikkert hoppe på den. Now that I think about it, I have to do like this. Det kan jeg ikke engang, kan jeg? Okay, jo, det kan jeg godt. Rammer stadig luftet. Okay, det var meget bedre. Yes. Okay, så slutter den så heldigvis også der. Ligesom det andet map, så var det her map heller ikke langt. Men det var stadig lidt frustrerende. Mest fordi det der en level. Nej, det var jo frustrerende, det der side jobs. Men det der med, at der er sådan en lang trap tunnel, som ikke rigtig er en tunnel, fordi det er bare gulve. Og som det ikke er svært, men det er vold langt. Og så bare hvis man misser en. Det var så heldigt, at jeg ikke gjorde. Ellers havde jeg været fucking til, og så nok race quittet med det samme, fordi jeg ikke orkede det. Men ud af det, så var det nogle gode maps. I like them. Jeg kan godt lide, når det er sådan... Jamen, kom her. Ui. Når det sådan er lavet lidt ud af. Lidt ud af, altså man siger, så meget er heller ikke ud af det, men der er sådan nogle tema i det. Her er der mange, kunne godt bygge sådan en kæmpe burger, eller andet, ligesom man byggede en telefon i den første måske. I don't know. Uanset hvad, hvis I kunne lide den her video, så må I gerne smide en like. Og abonner på kanalen, hvis I ikke har gjort det. Og også gerne abonner på min second kanal, hvis I har lyst til at se for eksempel GTA, som der kommer ud. Det er nok kommet ud, når I ser den her video, men det kommer fortsat ud. Og sådan her der, og der lige er noget at lægge op. Yes. Uanset hvad, så ses vi næste gang. Hej.